Som I jo sikkert har hørt, så har vi haft en del ballade de sidste døgns tid på grund af situationen med Talib Ben Hassi. Vores tilstedeværelse, det kan optræde konflikten yderligere, så I holder jer væk fra området. Det er jo bare 8 timer med ham der hurtigbrillen, ikke? Jeg har brug for, at der er nogen, der sådan lige kan holde ham lidt i kortsnor. Og planen ikke, vi skal holde os væk derfra. Se dig omkring. Det her er ikke Danmark. Vi er nødt til at vise, hvem der er, der bestemmer. Det eneste, de forstår. Hvordan kommer vi ud herfra? Hvorfor skulle jeg sige til dig? Han er den eneste, der ved, hvor de små satser, de er. Der. Og hvor er vi? Der bliver holdt døgn med dig. Vi er nødt til at lade ham gå. Det er for farligt. Vi skal ingen steder. Du er nødt til at holde hånden over de chakaler, end at beskytte dine egne kolleger. Vi skal passe på hinanden. Jeg så overlever vi sgu ikke. Vi er bare nødt til at vide, om vi kan regne med dig. Tag vi bare ikke volde. Vi skal ikke slå til hans navn. Hvis man altid bliver behandlet som noget, man ikke er, så ender man sgu med at tro på det. Hvor er min søn? Hvis det skal indpasse noget herinde, så bliver altid bare meget værre.